Vi står i bygning 205 DTU Lyngby Campus i det, der hedder DTU Innovatorium. DTU Innovatorium er en ny ting, som vi er i gang med at skabe. Et sted, hvor de studerende kan få lejlighed til at omsætte deres idéer fra noget, de har i hovedet eller på papiret, til noget konkret, noget håndgribeligt, noget, de kan tage med ud videre i deres færd i verden. Det er et sted, hvor de kan få lov til at udfolde kreativitet. En kreativitet, som vi ved er til stede, fordi vi kender vores studerende som værende meget dygtige, meget arbejdsomme og meget idérige i de mange opgaver, de laver. Det ser vi for eksempel også i forhold til de mange afgangsprojekter, både bachelorprojekter og kandidatspecialer, der laves i samarbejde med erhvervsvirksomheder eller det øvrige samfund i det hele taget. Den type kreativitet vil vi gerne give endnu bedre grobund. Det her innovatorium, det er ikke meningen, at det skal være en erstatning for de mange og spændende innovationsorienterede tilbud, der findes ude på DTU's institutter. Alle stederne vil de her aktiviteter og samspil mellem forskning og innovation, undervisning og innovation, myndighedsbetjening og innovation, være noget, der skal være plads til. Og det her, der skal ske i innovatoriet, skal blot addere der til, hvor de studerende kan lave nogle ting i sammenhæng med de projekter, de aktiviteter, de har ude på de forskellige institutter. På den måde, der bliver det her innovatorium et sted, hvor vi tror på, at vores studerende kan være med til at give et ekstra skub i retning af at skabe mere værdi i det danske samfund, skabe grundlag for nye produkter og dermed nye arbejdspladser til gavn for os alle sammen.